idolet lige siden jeg var lille. Så det er stort, at jeg skal stå over for ham. Så det er vildt nok. Altså, det er simpelthen en spiller, du har fulgt og set op til? Ja, det er en spiller, jeg har fulgt lige siden jeg var helt lille. Det er jo, jeg voksede op i ham og Messi-generationen, og har altid syntes, at Ronaldo var den bedste der af de to. Mulighederne for at slå Portugal over 2 kampe, hvordan ser du dem? Ja, det er jo svært at spå om. Jeg vil sige, med det mandskab, de kommer med, og de spillere, de kommer med, så synes jeg på papiret, at de ser bedre ud end os. Det må jeg være ærlig at sige. Jeg tror, at det vil alle sige her, som har forstand på fodbold. Også med de adresser, de render rundt og spiller på. Men der er noget specielt med Danmark, specielt inde i parken. Og der tror jeg, vi kan skabe en god stemning og en stor overraskelse og tage et godt resultat med til Portugal og lægge et pres på dem på den måde. Concebidos em bordéis, amor ao Sporting e ódio ao Cardide. Rapaziada 1906, queremos vê-los todos no Jazinho.